Søndergaard er tilbage med en get et eller andet, hvilket selvfølgelig betyder, at jeg er tilbage. Dog på en ny kanal den her gang. Subscribe det herover, de her reaktionsvideoer kommer. Sidst jeg lavede en af dem her, der ved jeg, at han ikke havde 50.000. Det er en runde siden, så lykkes Sønder. Han har over 5.000 likes på den her video. Det er flere likes, end jeg sikkert får visninger på den her video. Næsten 100.000 på få dage. Det, ved du hvad, respekt. Og grunden til, at vi ser den, ikke fordi vi skal sidde og malke al hans content fra start til slut og vride den som en klud, som var jeg en skaldet nordjyde. Men det er get YouTuber. Selvfølgelig skal jeg se get YouTuber. Jeg er selv YouTuber. Så jeg skal gætte med mig mod Jeppe Ølgaard. Hvem er vinderen? Selvfølgelig er det mig. Der er ikke nogen tvivl der. Så ja, like og subscribe. Tjek Sønder ud. Og lad os se, hvem YouTuberen er. Fordi, altså, hvad kategoriserer YouTuber? Er det bare at lave en video? Så kan alle være YouTuber. Her er fem personer. De hævder alle sammen at være YouTuber. Kun en af dem snakker. Det kunne godt være Johnny, det der. Okay, hvad har vi? Vi har en, der gerne vil være intuitet herovre. Det der, det er ikke et YouTuber-build. Det er heller ikke et YouTuber-build. Hvad vi... det er for tidligt på det her. Hver runde kommer vi til at eliminere en person. Ja, hvad for noget? Orange versus Barcelona. Okay, det er videotitler. Okay. Og hvis vi gætter rigtigt, vinder vi. Omvendt, hvis vi gætter forkert, vinder bedrageren. Og i dag har vi en helt speciel gæst. Det er det samme lineup. Jeg kan lide det. Jeg vil også sige, de er vokset på mig. Jonathan herude. Jeg kan sgu godt lide ham. Jeg har begyndt at se ham også lidt på TikTok. Han er sgu nice. Jeppe Ølgaard, I ved, hvad han kan jo. Nemlig Jeppe Ølgaard. Ja, så tak for en voice. Tak for det. Mit navn er Jeppe Ølgaard. Jeg har lavet YouTube i 11 år og har de sidste 5 år levet af det. Drengene siger... Hvad står der? Flotteste YouTuber? Hvad? Flotteste YouTuber i studiet i dag? De kunne bare have skrevet i Danmark. Der er ikke nogen grund til at fedt spille den. Der er ikke nogen tvivl. Jeg har lavet YouTube i 11 år og har de sidste 5 år levet af det. Drengene siger åbenbart, at jeg er eksperten. Meget pres på mig. Jeg tror, jeg er pivet med dem. Ja, det tror jeg også. Gæsten i dag, elefanten i rummet. Endelig har vi mødt en person, der faktisk er større. Ja, den kan de også bare copy-paste sikkert hver dag. Det er kritisk. Ja. Lad os byde deltageren velkommen. Sorry, hvis han sagde noget sjovt, der er ikke lige sikkert. Come on! Der er vi tilbage. Går jo. Ser absolut forfærdeligt. Jeg håber, at de første spørgsmål igen, hvis jeg sad her selvfølgelig, det er også kritisk. Altså, jeg får stadig ikke invite. Det er 100% hvor mange subscribers har I. Ej, ikke okay. Det der YouTuber charme allerede gamle. Drenge, jeg tænker, at i første runde, der starter vi meget blødt ud. Og vi kommer bare til at spørge, hvad hedder din kanal, og hvad for slags content laver du? Ej, men jeg vil have min kanal hedder Borghaven IF. Og der er også fodboldcontent. Okay. Fodbold? Hvis I kender Hashtag United fra England. Ja. Ja, det er den danske version. Okay. Det er der ikke nogen af dem, der kender. Men det gør jeg. Det kunne godt være en ting, men så tror jeg bare, jeg har faldet over det. Lavede det i et år cirka, og her de sidste 3 måneder er det stukket af. Vi har været heldige med algoritmen. Så det er mig, der... den køber jeg ikke. ...gerer, sætter kamera op. Altså, det skal vi lige snakke om, men jeg føler allerede, at det her kommer til at blive fucking svært. Ja. Altså, tænk hvis det der er løgn. Tænk hvis det der er løgn. Det lød helt ægte. Det lød helt ægte, bro. Nå, kom nummer 2. Jeg hedder Sassy. Det er umuligt, han hedder Sassy. Nej. Okay. Min mors kat hedder Sassy. Så jeg håber ikke, at det der er en YouTuber, der hedder Sassy. Jeg laver for det meste vlogging-content. Det gør du kraftedeme ikke. Hvad for noget vlogging der? Det er jo sådan, at jeg går på strål med mine venner, ikke? Det er det. Veninder? No chance. No chance. Okay. Ja. Sassy, mand. Ja. Min kanal hedder Luna Gaming, og jeg spiller Minecraft og Fortnite. Mest mange med PPT. Det kunne godt passe. Det kunne også godt være sagt. Ja, det kunne det. Jeg hedder Alexander. Alexander Kaj. Min kanal hedder det samme. Og jeg laver sneaker content. Det lyder også ikke det. Det er en god historie. Men igen, sneaker, er det ikke bare så stort, at alle de bare... Det havde givet visninger, og folk ville ligesom vide, hvem det er. Hvis han har succes, selvfølgelig. Min kanal, den hedder Frede SP. Og det, jeg egentlig primært laver, det er underholdning. Jeg laver underholdning. Okay, spændende. Den køber jeg ikke. Den ligger lidt mellem noget Fortnite. Jeg kan ikke engang huske, hvad de andre er. Alle videoer er med underholdning. Hvad for noget underholdningerne? Ja, mere specifikt sådan noget. Altså, der kan både komme vlogs, men der kan også komme alt sådan noget. Altså, pengemæssigt content og sådan noget. Ja, okay, du lyver. Du lyver. Pengemæssigt content, simpelthen. Hvad tænker YouTube-eksperten her indtil videre? Hvad er din vibe fornemmelse? Hvem var det, der sagde? Var det den sidste, der sagde underholdning? Ja, underholdning. Ja, det synes jeg er sådan lidt... jeg synes også lidt den første, der var ikke helt så troværdig. Men de tre mindre... Og den kunne godt. Så du kan godt lide Sashi? Nej, no chance. Sashi. Nej. At I skal prøve at lave jeres YouTube-intro. En af mine seneste videoer, for eksempel, hvor en pull-up er lige med 10 kroner. Så vil jeg starte videoen ud med at være sådan, i dag, der vil jeg give min fætter en mega fed udfordring. Nej, det var godt! Det var rigtig godt, okay. Var det ikke? Okay. Det var faktisk rigtig godt. Okay, han prøvede lidt. Nej, det lyder ligesom dig. Ja, ikke? Ja. I dag. Han nævner en af de sidste videoer, han har lavet. Ja. Det er flot. Wow. Okay. Det er flot, ja, seriøst. Okay. Han har reddet den lidt. Jeg er stadig lidt så spørgsmål. Jamen, et video, Emil. Appelsiner smager godt. Hej, og velkommen til en spændende ny YouTube-video.
i dag så skal vi smage de bedste appelsiner. Altså han har sådan, ja, okay. Han har stemmen til det, men der er et eller andet der, der ikke... Det var godt dårligt. Okay, det var en lille klap selv, ja. Jamen, jeg plejer bare at lave den helt klassiske. Hej, sammen, velkommen tilbage. I dag der spiller vi whatever, jeg så lige spiller. Så for eksempel, jeg spiller meget Freakville, den dansk server på Minecraft. Så jeg velkommen tilbage. Han waffler. I dag der er vi inde på noget Freakville. Det er fuld waffle. Jeg plejer til at have mine venner med på Discord, fordi vi spiller flere. I dag har jeg whatever med. Ja, jeg føler det der, det er noget, det gør alle i forhold til sådan noget Minecraft der, så det er nemt at sige. Jeg tror bare han ser meget Minecraft. Jeg starter sådan her ud her. Jeg står med gutterne. I dag skal vi troll strået. Nej. Går I bare rundt og troller på strået? Jeg håber virkelig ikke det er ham. Sindssygt mærkeligt menneske, men altså, når han kunne. Må jeg spørge nu? Kalder I jer for gutterne? Nej, ikke gutterne. Drengene. Drengene? Okay. Ej, må vi ikke lige høre, hvad er det for noget trolling, I laver? Det er jo sådan noget, hvor vi går hen til folk og raise dem op. Og raise dem op? Please ikke være rigtigt. Det kan jeg simpelthen ikke. Han troller også lige nu. Hvad siger du så? Ja, lad os høre. Der er så mange score-applikker. Der er jo her fem der en recipe. Skal vi hygge i aften? Det er dårligt. Orange her. Ja, kom så. Det ville jo så være en brugerkamp, ikke? Så vil jeg starte med at sige, jeg kommenterer ind over. Okay, highlights er ligesom hashtag, så siger jeg. Okay, boom! Velkommen tilbage til Borg her nye. Her, i dag spiller vi mod. Hvad var det, du sagde i starten? Boom! Okay, boom! Altså, jeg håber, det passer. Så kommer jeg ind over. Det er en 8-1. Hvad er det? Det er sådan en bass. Jeg skal til at stemme en ud. Nej, det kan vi. Altså, jeg håber, det passer, fordi hvis det passer, så skal jeg lige tjekke det ud. Det er sådan noget, content, jeg godt kan lide se. Men igen, jeg tror, det er en, der ser hashtag og vil forestille sig at lave det samme. Og Minecraft, jeg tror, det er en, der ser Minecraft. Jeg ved ikke med det der troll på strået. Det, I don't know. Så de to nede i enden der. Jeg tror, det er dernede. Det bliver vi nødt til. Det bliver vi nødt til. Vi kan godt stemme en ud. Jeg tror, først og fremmest lige nu, så tror jeg sgu, at nummer to. Ja. Okay, sådan ryger ud for mig. Det er Sashi. Come on, er det ok? Altså, det er ikke ham, jeg tænker på. Jeg tænker ikke bare... Stemmer ikke, de virker overbevisende for nummer to for Sashi. Nej, det gør det ikke. Nej. Det lyder som om, jeg bare tager pis, men... Jeg kan godt tage næste stemme nu, hvor Adam han tvivler. Jeg bliver simpelthen nødt til at stemme lysrød ud. Jeg synes, ja, fire. Ja. Var lidt for mange. Ja, jeg kunne godt mærke det på ham. Okay. Det kunne godt være YouTuber. Det kunne han godt. Det kunne godt være, vi tænker på først. Jeg kan ikke stemme rød ud. Han kunne sagtens være en Minecraft-gamer. Jeg vil også stemme på lysrød. Jeg føler også, at rød og orange faktisk er nogle gode kandidater. Ja. Jeg føler virkelig det der BOOM! BOOM! Okay, så behøver vi svært at have gjort en lydeffekt med. Jeg tror også, at jeg giver den til lyserød. Udelukket på grund af din intro. Den lød ikke helt så vandt. Så vandt. Simpelthen. YouTube-eksperten har sagt det. Lyserød op. Det tror jeg måske... I don't know. Jeg havde nu ikke. Jeg synes ikke, det var så slemt. Du er fornøjelse. Tak fordi du var med. Ja. Runde 2, hvad siger vi der, ikke? Jamen, skal vi ikke bare til det? Jo. Hvor mange subs har I? Ja, tak. Men, det er gået rigtig hurtigt her for tiden, så vi er oppe på de 6.500 eller andet. 6.000 subs, det ved jeg selvfølgelig ikke, om jeg er rigtigt eller nej. Noget jeg ved, det er, at jeg gerne vil have 6.000 subs på den her video. Husk nu, hop ned og like og subscribe. No chance. Hvad med dig, så jeg siger på net? Hvordan overlevede han første runde? Han choker. Hvis du ikke er lyst, så skal du blive det. Hvor det var det svære spørgsmål. Det er så cute. Det har du jo formuleret. Selvfølgelig har du formuleret det spørgsmål. Jeg må bare kende Sashi. Absolut fornøjelse. Jeg elsker ham, og jeg håber, han bliver YouTuber. Jeg håber, han bliver den største kanon i Danmark. Jeg har lige været om 7.000. Okay. Og så han kopierer. Det er meget sådan, at han lige slynger ud, det der. Nej. Jeg ser det. Fordi han vil ikke sige, altså han har jo tydeligvis ikke en kanal. Så han vil ikke bare sige et tal. Altså havde han været først, havde han sikkert sagt 25.000, fordi han tænkte, det er nok meget realistisk. Hvor ham her, det kunne godt være rigtigt. Jeg ser dig, Sashi. Så han vælger bare at kopiere ham. Ja, jeg har 1.800. Okay. Stærkt. 1.800? Okay. Hvad sagde han? 9.800. Nå, 9.800. Hvor mange videoer har du? Altså inklusive shorts også. Okay. Det er styr på det. Åh, shit. Ja, det er det. Jeg tror også, vi er dernede af. Ja, tak. For sig. Ja, for sig. Så har jeg nok omkring 300 videoer. Hvornår starter du så? 4 år siden. Jeg tænker bare, når man har under 10.000 subs, så kan man sit tal. Du sagde næsten 7.000. Ja, true.
Altså, hvis jeg havde næsten 7.000, så ville jeg kunne tallet. Ja, det tror facts, jeg ikke, faktisk. Især når du kigger på tallet 10.000, det er det, du vil have, så ved du også, når du runder hver 100 eller hver 50, ud fra erfaring, sjovt nok. Det, du husker det. Jeg må høre. Jeg har 6.633. Det er lidt langt fra 7.000. Nej, jeg ser ham. Jeg ser dig, Sashi. Sashi, jeg ser dig, bror. Jeg ser ham. Jeg har et spørgsmål, gutter. Ser I dansk YouTube, og hvis I gør, hvem er jeres yndlings-YouTuber så? Ser jo mest fodbold-content for at få inspiration. Ja. Jeg tror faktisk, vi er større. Hvad med Brise? Jeg ser mest. Men Brise laver vel heller ikke noget. Altså længere, så jeg ved. Jeg ved ikke, om der overhovedet er et konkurrence på dansk YouTube-fodboldmarked. Ellers så må jeg tage det. Ingen hashtag, nej, det der. Ja, okay. Ved du godt, hvem Brise er? Jeg ved ikke, hvem Brise han er. Han ved ikke, hvem Brise er. Jeg ved sgu heller ikke, hvem Brise er. Nej, jeg har ikke rigtig nogen yndlings-YouTuber. Jeg har et bestemt emne, jeg ser. Det er rigtig meget sådan noget kamera. For jeg har en drone, jeg har en GoPro, Hero 10 Black, og så har jeg også en Canon 5D. Du sagde ikke sådan en video, hvor de er strøget og type shit. Det matcher slet ikke, altså i forhold til deres content, det er lidt der bare mere nørdet, hvilket er fint. Og jeg laver det så selv. Ja, okay. Jeg synes, det var meget content og sjovt at hænge med gutterne. Du er ikke blevet inspireret af nogen til at gøre det. Nogen, der har gjort det samme, måske. Nej. Nej, altså, mister os. Der er ikke nogen, der har nogen yndlings-youtuber. Det er rød, nu rød, come on. Come on. Gaming, der må være. Julius. Det siger vi, come on. Men lige nu, der er det Johnny Gade. Ja, Minecraft, okay. Fordi havde han sagt en Minecraft-youtuber, havde jeg været sus på ham, at han bare så meget Minecraft. Men Johnny? Men hvorfor? Fordi han er skaldet? Ja, okay. Ja, det kan vi vurderes. Jeg er jo mindre. Der var deres Jeppe. Jeg er selv fornæsset, det du er. Nej. Men jeg siger bare, det er den klassiske. Det er jo mindre, der så jeg dig. Den har vi alle sammen. Content, kvalitet. Så tror jeg, at vi snakker Shazam Mika eller Morten Mønster inden. Det er sådan nogle, der er varme i branchen. Ja. Men det er wild at sige, at man ikke kan noget Brise, hvis man har fodbold. Ja, det synes jeg også er skørt. Hvem er din yndlingsfodboldspiller? Hvem er den bedste, Messi eller Ronaldo? Okay. Hvad hedder en pappa til fornavn? Kylian. Bro, det kan jeg også ingenting. Jeg skal også sige sønder, du kan ikke engang, du kan ikke udfordre nogen på fodbold knowledge. No chance. Jeg ved noget om fodbold. Jeg ved noget om fodbold. Hvornår startede du en YouTube-kanal igen? Jeg har glemt. Jeg spillede en sæson nu, så den har været okay. Det er hele års sæson. Første hold trækker, så er det hele år. Ja. Okay, altså, det giver mening, men jeg synes bare, 6.000, det er mange subs på sådan noget unikt content i Danmark, til at jeg burde have set det. Altså, der er rigtig mange kandidater, der går på YouTuber. Ja. Får du Sassy ud hernede? Jamen, okay. jeg stemmer det samme, jeg stemte første gang. Sassy? Ja. Jeg stemmer Sassy ud. Okay. Han er ikke YouTuber. Nej! Sassy er ikke YouTuber. Han er ikke YouTuber. Okay. Han er ikke YouTuber. Hey, det. Desværre. Jeg stemmer nummer 1 ud, fordi at, altså, han siger... Ej. Nej, men han siger hele årssæsoner med serie 5, det er et halvår. Ikke i første årstrækker. Hvad mener du om første årstrækker? Hvis du nu spiller i B93, hold nummer 6 eller et eller andet, så er det anden årstrækker, det er halvår, ligesom 7-mands. Men når du spiller 11-mands i første årstrækken, så spiller du sammen med Superligaen, så du følger det hele års. Så du møder alle hold 2 gange. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Ja, jeg ved ikke, det er ikke ganske ryge på. Så jeg synes, at du redder. Ja, okay. Jeg føler også, at nummer 1, han redder den lidt ved at sige, sådan, at det er ham og hans hold, der laver YouTube. Yes. Det er ikke ham, der vil være YouTuber, derfor han ikke kender Brise heller, men yes. Han ser udlandet og sådan noget. Ja. Jeg går desværre også på dig, Sashi. Ja, Sashi. Det kan jeg faktisk. Ud med ham, mand. Du er en jokester. Tredje runde, simpelthen nu tænker vi går lidt mere i dybden. Alle videoer skal jo, eller det skal de ikke, men de bør redigeres. Hvilket redigeringsprogram bruger I? Vegas. 12? Så er det cracket 100%, for ellers så vil du bare tage den nyeste version. Det er vi i 19 eller sådan noget. Okay. Hvad tænker du, det var en meget hård reaktion? Jamen det er et meget gammelt program. Okay, ja. Meget gammelt. Altså jeg bruger selv Sony Vegas, men jeg bruger 18. 18. Altså 12'eren kan også noget endnu der. Altså. Men altså er der store forskel på, hvis du har 12 eller så har 18? Altså hvis du er rigtig nørd, så ja. Altså okay. Jeg tror ikke, jeg kan nogen overskille over. Okay. Nummer 2. 40? Ja, nej. Jeg bruger Vegas Pro 18. Ja, så det var det samme som dig. Ja, men jeg føler også, at det er strengt gamer. Vegas Pro 18. Okay, det er det. Det føler jeg, det ved jeg ikke om. Nej, jeg gør det ikke selv. Også bare fordi Vegas, det koster sjovt nok også kassen. 12 kan godt passe, så er det fordi, den er cracket. Du kan også crack 18, men det er bare, når Jeppe bare lige har sagt det. Men jeg kører Vegas Pro 16. Okay, så alle... Ej, jeg håber, der er nogen, der sagde Premiere Pro, eller Final Cut, eller et eller andet, så de ligesom skiller sig ud. Jamen, nu kører jeg selv Vegas, så... Eller ja, det er faktisk en eller der redigerer. Det er sådan noget After Effects og sådan noget. Du kan nævne redigeringsprogrammet. Er det jeg med sådan et ord? Valid. Virkelig valid. De to, der sagde, svarer så meget. Jamen, det er også det. Kro, jeg har et spørgsmål. Kan du nævne et andet redigeringsprogram end Sony Vegas? Jeg kan nævne flere. Okay. Oh! Kom med dem. Premiere Pro. Præcis. Yes. Final Cut. Vi har lagt en video op, ikke?
Videoen er gået 3 ud af 10. Mm. Hvad vil det sige? Come on! Det er godt! Den her video, den går 100% 3 ud af 10. For det er godt. Ja. Lad os gå videre. Rød. Det betyder, at der er 3 ud af 10, der klikker ind på den og ser den færdig. Der er 3 ud af 10, der klikker ind på den og ser den færdig. Okay. Okay, og grå. 3 ud af 10, det betyder, at inden for den tid, den har været uploadet, der er ligesom, der er den nummer 3 mest sete ud af 10. Ding, ding, ding. Ja, YouTuber. Okay. Det var rigtig godt svar. Ja, det var rigtig godt svar. Det var et rigtig godt svar. Kan du komme med dine sidste 3 videoer? Den seneste, det er, at jeg tager 100 mavebøjninger hver dag i en uge, challenge, og så var der den der en pull-up lige med 10 kroner. Og så var der, det er ikke, jeg tæller til 10.000. Sagde han ikke? Okay. Sagde han ikke lige før, at den seneste video var pull-up, jo. En pull-up, så penge? Med det sagde også lige bare, så nu 2. Ej, ærligt, må jeg godt lige hurtigt sige noget, jeg skal lige vende det her med dig. Okay, kør. Fordi vi er enige om, da han sagde det der før, der tænkte vi, det er YouTuberen. Ja, det var ham, der men nu begynder jeg seriøst også at være lidt i tvivl om, lad os sige, man har 1.800 subs. Mm. Eller lad os sige, at man seriøst ikke engang eller lad os sige, at han har et hold af nogle andre, der sidder med de der analytics. Mm. Altså, kan det være, at man ikke altså ved, at det der 3 ud af 10 betyder det? Det kan. Ah, det håber jeg ikke. Så går du ikke nok op i YouTube til, at du skal være der. Jeg begynder at blive lidt tvivl. Jeg bliver lidt tvivl på ham nu. Men igen, det var lidt rigtigt. Ja, det var lidt rigtigt. Det var lidt rigtigt. Ja. Men den, altså Rød, han, hvad var det, han sagde? At det er 3 mennesker, der klikker på 3 mennesker, der klikker. Ja, det er jo helt forkert. Det kan være, altså, man uploader uden overhovedet at tjekke det. Ja, det kan være. Nej. Altså, nu bliver lidt... Ikke hvis du er Minecraft, så, fordi, så står du sjovt nok for dig selv. Fordi der skal nærmest ikke engang redigeres rigtigt. Så der er så lidt arbejde, udover du bare skal grind løs. Men så når du har tid til at grind løs, så kigger du også dine tal, så du ved, hvad 3 ud af 10 betyder. Jo, nemlig. Hvor mange videoer var det, du havde, Rød? Jeg har 40. Cirka 40 plus minus. Alright. Hvor længe ud har du været i gang? Sagde du 3? Nej, det var ikke det. Hvor længe var det, du havde været i gang? Jeg har været i gang i halvandet år, men der sker bare ikke så meget i Minecraft, så du kan blive ved med at lægge videoer ud. Ja, okay. Var det 3? Jamen, er det ikke, passer det? Jeg synes, der sker noget i Minecraft hele tiden. Altså i forhold til al fantasien, at det der sætter grænser. 4 år, cirka. 4 år. Fuck, jeg synes, det lyder som mega meget. Det er også fucking meget. Det lyder som, jeg tror ikke meget. Jeg har 300 videoer. Nej, vel? Det har jeg overhovedet ikke. Altså, jeg har 2.000, så 300 kan godt lade sig gøre på 4 år. Det er bestemt muligt. Men nu vil jeg så sige, det er content, han laver, der er 300 meget. Fordi det der, det er jo originalitet, og det er veludviklet idéer, lyder det i hvert fald til. Noget, der skal ramme en vis algoritme. I forhold til Minecraft, der er ved 300 videoer, men nærmest ikke noget, fordi det er bare lidt startup til stopoptag. Men han har bare sagt alt rigtigt den tid. Hvor mange videoer har I orange? 52. Ræk hånden op, hvis I har... 52? 52? For det er så han bare gået ud, fordi... Så han ikke, de kørte et år. Det vil sige en video om ugen. Der er jo ikke kamp hver evig eneste uge, der er jo også pauser. Er det ikke på... Hvis de er 16, så er det 30 kampe på en sæson. Det burde være 30 videoer. YouTube Studio-appen. Det giver god... Ja. Men i grød heller ikke har det. Ja, så er det færdigt. Ja, så er det færdigt. Ja, okay. Så er det færdigt. Men hvorfor giver det god mening? Fordi det er den, du kan se analytics og yes. 3 ud af 10 og sådan noget der. Er det kun det, man kan tjekke? Jo, det er der. Så, ja. du kan også se det på YouTube, Jeppe. Det er færdigt nok. Der står sådan en YouTube Studio inde på din profil, men der er du det så ikke så meget. Ja, det er rigtigt. Lad os bare sige, at I skulle lave collab med en YouTuber. Hvem skulle det så være? Ja, så vil vi. Hashtag United. Vi nok lave hashtag, ikke? Ja. Hashtag. Jeg hørte det der hashtag meget. Ja. Jeg er en ting. Det er det helt samme. Okay. Med så spyplan, værelse med okay. Han laver nogle af de der også laver det der gaming shit. Ja. Jeg tror umiddelbart, det faktisk er Jeppe. My man. Wow, du bliver glæset her. Wow, okay. Spændende. Jeg føler, der har været mange muligheder i dag for, at man kan nævne det kan ikke være rød. Unge YouTuber eller collab. Nej, bro, han waffler nu. Det er sådan en shit hashtag. Umuligt nogen, vi laver i dansk er sjov. Men det fucker mig op, fordi han er så selvsikker. Mm. Ja, han lyder så selvsikker. Se, hvordan han står med krydsede arme. Altså, Det er som om, det er også han sidder på det. Går simpelthen fuldstændig aggressiv på mig, ham borgerhaven i F her. Altså, hvad sker der? Rolig nu. Prøv bare at finde ud af, hvem der er YouTuber. Jeg føler, jeg har mistet den på grå, men det føler jeg bare. Der er noget, der ikke hænger sammen. Jeg føler, jeg har mistet den lidt på grå. Jeg bliver simpelthen nødt til at sige, at det her er den sværeste, vi nogensinde har. Ja, det synes jeg. Videotitlerne sagde mig virkelig, altså, I don't know. Jeg ved ikke, om det er noget, man får hits på. Ja, jeg stemmer på ud. Ja, fordi rød er den sikreste, fordi han ikke ved, hvad en 3 ud af 10 er. Det er basic YouTube knowledge. Orange, det er bare mig, der føler, at der er ikke noget, der... Altså, hvis det er et år 52 videoer, det er simpelthen for mange. Og 6.000 subs er også for mange, i forhold til, at jeg burde have set det. Så jeg går op i fodbold. Og den sidste, det er 300 videoer, det er mange, hvis du laver original content, som at det lyder til, at han gør. Men det kan selvfølgelig godt være, han har shithouset i starten. Det var ham, der havde flest subscribers, og det kunne jeg bare ikke forestille. I don't know. Jeg stemmer rød. Ja. Han havde været 1800 subs. Han bare en Minecraft-gamer, der bare ved noget om det. Jeg føler lidt, at lige så snart man starter med YouTube, så downloader man YouTube Studio. Ja. Men vi gerne lige se, hvordan videoerne klarer sig. Ja. Så jeg tror også, jeg stemmer rød ud, desværre.
Gør I det? Jeg synes, han lyder sådan lidt. Jeg ved det heller ikke. Synes, det er kontroversielt at stemme rød. Ja, det synes jeg også. Nej, det er det sikre. Sådan. Det giver også mening. Okay, Grå, du har lavet 300 videoer. Ja. Det er for mange videoer. Det er virkelig mange. Grå, fortæl lige, hvad sker der, bro? 300 videoer. Altså, hvad tænker du med din grind lige nu? Altså, det er jo en grind. Mm-hmm. Men... Det handler om at være kontinuerlig. Ja, tak. Hvor gammel er du? 21. Jeg kan godt have noget. Ja. Hvilken video har flest visninger? Hvad er den video? Og mange har den? Hvad ligger den på? Det ved du. Den ligger det på ved du. En 20.000. Så jeg respekter ham. Ej, nu har de fanget ham. Det er et godt spørgsmål. Nej, det skal man vide. Ja, det skal du vide. Jeg er tæt på 20, det er rigtigt. Okay. Du kan ikke lige titlen i hovedet, eller? Altså, det er min... Det er sådan en gammel video, eller 3 år siden, tror jeg. Men det er stadig din mest sette video. Jeg tager min stemme tilbage. Rød, du er en forløjelse. Jeg stemmer Grå ud. Ej, det skal han vide. Det så så godt ud, men hans reaktion, sådan rigtig oprigtig frustreret. Nej, man skal vide, nej, jeg stemmer Grå ud. Det skal man vide. Ja, det skal man vide. Enig, du skal vide det. Så spørger sønner, det vil jeg faktisk gerne vide, man kan. Crazy. Det står bare tryller på Roma TV. Eller den der, hvor jeg tager mig. Jeg kan ikke huske det. Shit, bro. Nej, det er det for sikkert. Så spørger sønner, okay. Ja, jeg stemmer Grå. Jeg stemmer Grå. Åh! Der er 2 stemmer på Grå, og... Jeg har også stemt Grå. Ja. Så er Grå ude. Nå. Okay. Ja, jeg stemmer ude. Okay. Det kunne sagtens være. Det gik stærkt, men det, lige pludselig så vendte det også bare. Grå, så der manglede. Jeg tror det ikke. Sidste runde, finalen, og nu skal de altså battle mod hinanden i alt muligt YouTube-viden. Kom nu. Jeg vil gerne starte ud med et spørgsmål. Lad os sige, jeg skulle lave en thumbnail. Jeg føler, jeg er med i den her runde. Til den her video. Hvordan synes I, den skulle se ud? I første billede, ja. Well, ja, yeah, men hvis du bare kopierer... Nu har jeg så set thumbnailen, men altså, sjovt nok, så skal jeg... Du kunne køre Jeppe, og så sønder hver sin side, og så get YouTuberen, og så dem i midten, men jeg tror også, det er det, de har gjort, så ja. Det er bare nemt for mig at sige. Så er billedet også, der står på en række, og så sådan noget, hvor de sådan kommer mod hinanden. Okay, han har også et ja, det er jo det samme thumbnail. Så den er ligesom Beta Squad. Ja, præcis. Det skulle have været en anden video. Han skulle nævne et koncept, og så hør, komme med den. Som ikke er det her. Ja. Så der er den ene side sådan her, og så Jeppe i en anden side, og så... Ja. Også i midten noget. Okay. Noget, der popper på YouTube lige nu. 24 timers challenges. Hvis du skulle lave 3 24 timers challenges, hvor skulle det være henne? Hvor det skulle være henne? Det er jeg sgu da ligeglad med. Ja, på et fodboldstadion. Hvad boomer ellers? Jeg føler faktisk trampolinparker, de kan et eller andet. Hvad skulle det sidste være? Det har jeg ikke lige overvejet. Fodboldstadion. Trampolinpark. Et eller andet hjemmesøgt sted. Skal de søge mig? Jeg har blivet på en Minecraft-søger i 24 timer. Jeg spiller Minecraft i 24 timer. Okay, ja. Hvad siger vi herovre? Prøv at se. Han er helt skubbet. Åh, jeg har overhovedet stillet så dumme spørgsmål. Hvad er der? 24 timer i fitnesscenter og 24 timer i Silvan og 24 timer i McDonald's. Ud for dit arbejde. Jeg prøver at... Ja. 24 timer på fodbold. 24 timer i for helvede. I er jo just, I vokser jo stadigvæk nu. Men hvad tænker I, hvis I skal blive the next shit? Hvad er planen? Vi vil gerne have nogle flere kameraer og noget mere udstyr, fordi lige nu, der er det kun et kamera, der kan stå. Så det er ikke så professionelt. Nej. Hvad var det for et kamera? Det er faktisk en VEO. Ja, VEO, jeg skulle til at sige det. Ja. Jeg skal også sige, hvis de ikke havde VEO, så ville de ikke kunne få 6.000 subs. Fordi VEO, det er et kamera, der følger bolden. Det er designet netop til det, de laver, hvis det findes. Ej, nu er jeg sgu også solgt på den. Måske nogle GoPros i eller andet, noget mere sådan ja. Kvalitet. Jeg håber, at han er YouTuber, så skal jeg tjekke det ud. Hvor mange subs var de havde? Er der 6.500, der vil shoppe ved kunstnet fodbold? Ja, er det kun VU, I bror? Sig ja. Det er mange mennesker at få kun på det. Det, også det. Det var det! Ja, han kommer til dig over det, men stadigvæk. Nej, vi har set sådan noget VU. Altså, var det ikke det raske brugt? Jo, men det, du kan nærmest ikke zoome ind, jo. Ja. Okay. Hvad ser vi her? Det er lidt huge. Altså, hvis jeg ville gro større, så er det måske mainstream. Ligesom alt det, alle de andre laver. Ja. Lige nu der er jeg fast på Fyggeved, fordi det er der, hvor jeg synes, det er sjovt. Ellers skulle jeg lave sådan noget med... Altså, nu ved jeg ikke, om I kender Minecraft-gamer, men OneBlock eller et eller andet Lock, som alle de andre laver. Emil 3 og sådan noget. Type Time shit. Rød og gangster. Han spiller 100% Minecraft fra mig. Spørgsmålet er, om han er YouTuber. Ja, det er der 6.500 subs på ikke, ikke på. Jeg tror ikke, man vil sætte VEO-footage. Altså, der er så mange, der gider sig VEO-footage. Ja, så skal det være, fordi de laver noget fedt ud af det. Så skal det vise dig, bam, boom, edit og sådan noget. Laver I kun kampvideoer, eller laver I også nogle challenges? Jeg har også lavet challenge.
Okay. Var det dig, der sagde BOOM? Ja. Okay. Okay, han er solgt. Men også bare det der med 52, og de sagde, så havde han ikke det været i gang i et år. Men det giver lidt mere med challenges, men igen, jeg burde have set det. Jeg holder nok stadig lidt på det grå, men det kunne også godt være retention rate på, cirka. Er det ikke over... 50. 20%, så er det godt. 20? Hvad tænker du, Rød, hvis du skulle du komme med et bud? Du kunne ikke lide på øjenbrynene, kunne vi se. Ja, ja. Det gider du ikke, det der. Altså, hvad der er godt? Ja, hvad tror du sådan? Hvad tror du er godt? Hvor lang tid skal folk se din video igennem? Altså, selvfølgelig så vil man gerne have alle... Ja, men det gør de jo ikke. Måske 50%. En stabil retention rate, vil jeg sige, ligger mellem 50 og 70. Ja. Hvor mange penge har I brugt på, og sådan, altså på YouTube? Ja. Altså, den der video er dyr. Den er 10. Den er dyr. Hvor meget koster den? Ja, den koster 14, men vi, 14. 2000, men vi har brugt nogle af klubbens kontingentpenge på det også. Kunne snit have et fodboldhold, bare ikke han ja, ja. Ja, nemlig! Ja. Nemlig! Vi skal til at stemme med den sidste person nu. Ja. Oh. Det var lige et spørgsmål der med, hvor mange penge havde brugt, da du lige sprunget over. Ja. Før nok snakke til Sabor, kom på. Jeg har ikke brugt så mange, måske 80. Det er crazy det der. Bare sådan, jeg vil gerne svare. Jeg har ikke noget svar. Nej, 4. Nå, jeg tror, det er 80.000. Jeg har købt webcam, og så har jeg købt en mikrofon, og så lidt in-game. Men hvad for mikrofon har du? Jeg har en Sandberg. Det er sådan en med mikrofoner, og den følger med til mit game. Og det aner jeg ikke. Har du ikke betalt for Sony Vegas? Du kan crack det. Han er i hvert fald gamer. Men det er også rigtigt. Jeg tror, at... Det er enten rød, og der bare ikke går op i YouTube. For det er kun den der 3 ud af 10 og YouTube Studio. Men det kan han bare ikke går nok op i det. Det er bare wild. Ellers er det grå. Jeg er blevet... Igen, rød, det der 6.000, det... Nej. Og jeg stemmer orange ud. Ja. Det er for mange så... Nej, jeg mener I det? Jeg tror, at orange har et fodboldhold, som ja. Laver, altså, som bare... Jeg tror, de bare lægger ting op for deres fodboldhold på Instagram. Jeg tror ikke, de har YouTube. Jeg tror ikke, de har 6.500 subs. Nej. Og vi lægger det over på dig til sidst, okay? Ja. Fordi vi er enige om, at rød skud. De to her, jeg tror, vi har stemt rigtigt ud. Og det er dem, der rent faktisk ved noget om fodbold. Og ser det lidt så spændende. Her, du bliver også bestemt hjemme her. Jeg troede, de ville være på min side. Jeg synes, at vores YouTube-ekspert Jeppe Ølgaard har været i gamet i så mange år. Jeg siger, skal til at tage den sidste beslutning. Jeg synes, det er sygt, hvis I har 6.500 subscribers på fodboldkanalen. Det er fandme godt klaret, så. Ja. Ja, jeg ved det. Jeg får en meget pres på den hende. Ja, virkelig. Wow, hvis du... Det er rød eller grå? Ja, wow. Virkelig pinligt. Okay, fordi... Hvis jeg skal sige en... Ej, grå så mange... Også fordi han ved, at man kan crack Sony Vegas og sådan noget. Orange, du er ud. Ja. Jeg tror, du er YouTube. Ej, det er sindssygt. Absolut fornøjelse. Wow, det er sygt. Jeg tror godt, vi kan vinde. Man har lige vundet pengene. Og nu vil jeg gerne byde deltagerne. Okay. Ja, kom tilbage med dem. Han har holdet med, eller hvad? Jeppe. Statister. Salads team. Hvad? Oh, jeg føler virkelig, jeg skal have den jo. Jeg har næsten lyst til at gå modsat af Jeppe, og så faktisk sige grå. Men der var også bare, nu kan jeg ikke huske, hvad det var. Der var bare et eller andet, der flåede mig off. Nu vil jeg gerne bede den rigtige YouTuber om at træde frem. Jeg håber så meget, det råd. Det er helt vildt. Altså, jeg er så meget usikker, fordi de andre var virkelig også gode, men ja. Come on. Okay, hvad siger vi? Kunne det være? Rød. 1800, det er ikke et urealistisk tal. Craig Vegas. Han kunne også bare se en masse Minecraft, men han har trods alt nævnt mikrofonen, som det lyder bekendt. Subtallet er ikke urealistisk. 300 videoer med original content og sådan noget. Han kan ikke sin mest se det video. Det er wild. Altså selv, jeg kan min en af, altså det er jo 192 draft, halløj, tror jeg. Nu er jeg faktisk... Det er fordi alle mine mest populære, det er draft, så det tæller ikke. Nå. Ej, jeg kunne godt være enig med Rød, men hvor har jeg ikke lyst til at være enig med Jeppe? Jeg vil gerne ligesom slå ham med det her. Jeg tror faktisk også, det er rød nu. Jeg håber, det er grød. Nej, det er fucking ikke. Nej, jeg håber, det er orange, fordi så skal jeg da subscribe. Nu har jeg fået den rigtige, men jeg tror, det her er det bedste bud, vi kan komme med. Nej! Jeg vil sige, jeg havde glemt alt om ham her, men jeg var overrasket over, at de smed ham ud i første runde. Nej! Og selvfølgelig fumbler vi den på fuldeste smadre, altså hvad sker der? Hvis det var mod runde 1. Nej! Men det forstod jeg ikke, de gjorde. I guess Casey har været den bedste gæst. Det er ham, der har gjort, vi har vundet. Ellers taber vi uden ham. Jeg elsker det, Olli. Den første sagde, han skal ikke ud. Så kan han lave en challenge, hvor han ikke nævner Casey en hel video. Det vil være svært for ham, det ved jeg godt, men I will be there. Lad os sige sammen, hans intro, det var ikke god. Jo, den var. Ej, det er det der. Jo, jeg burde sige noget. Appelsiner. Det var der kigger. Ej, det var dårligt emne. Bro, fuck. Okay. Ja.
Min kanal hedder Alexander. Alexander Kai, det er også det, jeg selv hedder. Ja. Og jeg laver sneaker content. Så han snakker bare. Så han laver faktisk sneaker content. Også fordi det giver mening, men jeg tror bare igen, det var så stort. At... ligesom Mathias Ong. At man havde set ham, ja. Ja. Okay. Hvad ser vi her? Altså, ja, okay. Er du bare huligan eller hvad? Ej, han er fodboldspiller. Han er fodboldspiller. Den, jeg sagde, var rigtig. Ja. Det var slet ikke sådan, jeg havde forventet. Nej, det var overhovedet ikke. Jeg troede, så... Så du har et forhold, eller hvad? Jeg har kun 300 subscribers. Ja, okay. Det giver mening. Okay, så vi er der lidt. Jeg har kun gjort de to-tre måneder. Så vi er ikke helt sammen. Nej, vi er ikke helt sammen. Men du siger boom. Ja, ja. Okay. Ja, Sassy! Sassy! Hvis det er min kat, der er derinde. Ja, det er det ikke, desværre. Hvad laver du? Twitch-streamer. Ja, tak. The Minecraft gamer. Yeah. Svæver de alle sammen. Det er jo den samme person. Du kan ikke fortælle mig, at de ikke er den samme person. De tre der. Hvad, du er bare gamer, eller hvad? Nej. Hvad? Nej. Ikke så meget. Spiller lidt, men jeg starter bare tøj med. Okay. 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 Crazy, han så bare vidste alt det der Minecraft, eller hvad? Ja, tak. Stort tillykke til Johan. Han har altså vundet i dag. Vi gætter forkert. Jeg bebrejder Jeppe. Lad os sige det sådan. Ja. Jeg bebrejder jer. Fordi I stemte ham ud i første runde, så jeg ikke havde chancer for at, ligesom at vinde det her. Jeg sagde det var så også, at I stemte ham ud til at starte med. Det var lidt wild. Men også, hvordan overlevede Sassi så lang tid? Underordnet. Tak fordi I så med. Tjek Sønderud. Der ligger beskrivelsen. I må have det godt. Pas godt på selv. Like og subscribe for flere reacts. Og ses vi igen næste gang. Hej hej.